Kære sygeplejersker, det danske sundhedsvæsen det er super privilegeret, fordi det med os sygeplejersker har en rigtig kompetent faggruppe. En faggruppe, som er udviklingsorienteret og mangfoldig, og som hver dag kæmper for patienternes ve og vel og for patientsikkerheden. Vi er også en privilegeret faggruppe, for vi har et livreddende og livsbekræftende fag. Og vi har et unikt fællesskab, som vi kan bruge til at sige til og fra i forhold til udviklingen i sundhedsvæsenet. Vi har også et faggruppefællesskab, som er stærkt nok til, at vi kan sætte mål og retning for sygeplejen og for de krav og vilkår, vi ønsker i sundhedsvæsenet. Og det er der mere end nogensinde brug for. Det er der brug for, fordi de vilkår og rammer, der er i sundhedsvæsenet i dag, er under al kritik. Så det er en kamp, vi bliver nødt til at tage, og det er den allervigtigste kamp, vi måske nogensinde har taget. Og det bliver en kamp, som en gang imellem kommer til at foregå mod strømmen og i modvind. Vi skal blive ved med at være stolte af sygeplejen og have ambitioner på sygeplejens vegne. I kan være sikre på, at det er der ikke andre, der har, så det må vi have. Vi skal sætte overliggeren højt. Til det skal vi udnytte det fællesskab, vi har i Dansk Sygeplejeråd, hvor vi kan bygge bro mellem sygeplejens mangfoldige sider og mellem alle de sygeplejersker, der er i Dansk Sygeplejeråd og den viden og erfaring, vi hver især besidder. Det skal vi bruge til at sikre sygeplejens samfundsmæssige stemme og sikre, at vi fortsat er en politisk respekteret organisation, som skaber resultater på sygeplejerskernes og patienter og borgers vegne. Vi har overkommet kampe som det her før, vi kan gøre det igen, og vi kan gøre det på en måde, så vi både lærer af det og udvikler os samtidig. Det er den retning, jeg har sat i de 3,5 år, jeg foreløbig har været næstformand. Det vil jeg blive ved med. Jeg håber, I vil være med.